Hun var ikke russisk. Hun var tysk, og hun arvede ikke tronen. Hun tog den. I 1762 bidrog Katarina til at styrte sin egen ægtemand, Tsar Peter 3. Dage senere var han død, officielt syg. Men historien visker en mørkere sandhed. Fra det øjeblikket styrte hun med jernvilje. Hun talte om oplysningstid. Hun skrev til Voltaire. Hun kaldte sig selv en reformator. Men bag kulisserne udvidede hun livegenskabet og bandt millioner af bønder til jorden som ejendom. Hun knuste oprør. Hun bragte fiender til tavshed. Hun erobrede Krim. Hun var med på at viske Polen bort fra kartet. Hendes elskere var mange, men magt var hendes eneste sande besættelse. Og da fienderne ikke kunne besejre hende, forsøgte de at ødelægge hende med løgner, skidt og skandaler, selv efter hendes død. Så hvem var hun egentlig? En brillant strateg? En hensynsløs tyran? En kvinde, som mestrede en verden skabt for mænd? Eller en af historiens farligste herskere? Dette er Katarina den Store, og hendes imperium blev bygget på blod.